Hej og velkommen til Anmeldelser af YouTuber, og denne gang har vi to YouTuber, som vi skal kigge på, og det her bliver også den sidste video, som jeg kommer til at lave, fordi der ikke er flere, som der deltager. Så jeg er glad for supporten til de her videoer og sådan noget, og hvis I vil deltage og sådan noget, så er der en link nede i beskrivelsen. Og som sagt, så er det stadigvæk min synspunkt om de her YouTuber, som jeg kommer til at kigge på. Og den sidste YouTuber, som der kommer med, det er en YouTuber, som faktisk skulle have været med sidste uge. Men der var nogle lydproblemer og sådan noget, så jeg måtte lige sidde og redigere den og sådan noget. Så det bliver Drengebanden først, hvor det er det her med det her lys og sådan noget. Og så bliver det så klippet over til en video, hvor der er lyst. Så ja, jeg synes bare, at vi skal gå i gang. Og så er det den første YouTuber, som der hedder Drengebanden. Og jeg sagde til dig, at da du deltog, det var, at jeg synes, at du skulle lave nogle flere videoer, for at du kunne komme med. Men da det her det er den sidste video lige nu, så tager jeg dig med alligevel. Fordi, altså, den er ikke specielt god. Altså, jeg også fordi, at du har været rigtig, rigtig sød til min livestream, og du virker som en rigtig, rigtig flink fyr og sådan noget. Men det er altså en skod video. For det første, når man så kommer ind på din video, og det siger du også selv, at i beskrivelsen, det må jeg så have respekt til, at undskyld, optagelsen lækker, men det er mest lyden, der gælder. Det er dejligt, at du skriver det. Og det er egentlig bare, at det, der er en eller anden knægt, du har fundet, som du så snakker med, som der bare sviner dig til, og bare, som du siger, er fucking mærkelig, og han virker også, som om han er rimelig retideret, altså. Og det er også en af de grunde til, at jeg ikke snakker med folk random på Skype og sådan noget. Det er på grund af sådan noget her. Fordi jeg aner simpelthen ikke, hvordan de er, og jeg gider sgu ikke bruge min tid og kræfter på at diskutere, eller sådan noget. Så et eller andet sted, jeg forstår godt videoen, at det er, at man kan høre, hvordan børn er bare generelt, eller nogle mennesker er, er fuldstændig skudt i roen. Men jeg kan så samtidig sige, at det er ikke en god video, fordi den lagger rigtig, rigtig meget, og selvom det er lyden og sådan noget, så jeg synes ikke, den var specielt god. Også fordi der er egentlig ikke noget sjov i den, der er ikke noget logik i den, med at du optager en, som der er fuldstændig er retideret. Jeg kan ikke se noget, og så synes jeg, at det, jamen, hvis du gerne vil være YouTuber, jamen, så skal du også begynde at lave nogle videoer. Det her, det er ikke godt nok. Det her, det virker også bare som om, det er en video, som du, nå, der skal ligge sådan noget op på min YouTube-kanal for første gang, så det bliver det her. Men det er fint. Lyden er jo perfekt. Mærkeligt nok. Man kan høre, hvad du siger og sådan noget. Lækker helvede til. Så hvis du vil lave video igen, så lad være med at proppe sådan noget. Så jeg synes bare, at vi skulle gå over til den aller sidste YouTuber. Og den bliver også redigeret, som jeg sagde i starten af video. Så I må have en pragtfuld dag. Vi ses. Og næste YouTuber. Det er endnu en YouTuber, som jeg ikke synes, der er god, altså. Og det, som der er problemet, det er, at du laver gameplay-video, det er fair nok. Men det virker som om, jamen, jeg skal bare skudte nogle videoer afsted. Flop. Du har lagt en video op. Nikolaj spiller Fortnite. Fair nok, så går jeg ind og kigger på den. Og du spiller i et til to minutter. Og så lige pludselig, så dør du. Total tavshed i 2 minutter. Man kan høre, at du trækker vejret om bag i. Total tavshed, og så lukker du videoen. Hvad fanden er det for noget pis at lægge ud, mand? Undskyld mig. Altså, at man lægger en video, som er 3 minutter og 34 sekunder. Det kunne være en highlight eller et eller andet. Nej, det er det ikke. Det er bare dig, som der spiller en kamp. Du lander, du dør, og så er du total tavshed, fordi du er pissesur eller et eller andet. Og så slukker vi. Og så lægger du den ud! Hvad fanden, hvad er det for noget dumskab? Hvad er det for noget lort, du lægger ud? Undskyld mig! Det er så primitivt! Og så kigger jeg så på den anden, fordi jeg tænkte, ej, du må da have lagt et eller andet ud, som jeg bare kan se noget positivt til. Og det er Nikolaj spiller Fortnite. Altså den samme navn, intranavnet, please. Så spiller du den, og jo, det snakker du så. Jeg synes ikke, du snakker så meget ud til publikum, men bare sådan en random ting, fint nok. Men
Det eneste negative, som jeg kan sige, det er, at man kan høre din tastatur ret voldsomt. Den klikker ret voldsomt, må jeg så sige. Det gør min tastatur også en gang imellem, må jeg også sige. Men jeg tror ikke, det er så voldsomt, og det kan folk godt blive vanvittige over. Jeg ved heller ikke, om det er noget, man kan gøre noget ved. Lyden er heller ikke specielt god, den er okay, men den kunne godt blive bedre. Så alt i alt, ja, du lægger bare ting op for at lægge ting op. Altså, hvis du gerne vil være YouTuber, så tænk over, hvad du vil lægge ud på din YouTube-kanal. Det er en vigtig, vigtig ting for en YouTuber. Altså, jeg lægger også rigtig, rigtig mange ting ud på min YouTube-kanal. Nogle gange bliver det highlight, fordi jeg lige har tiden til at lave highlight, fordi jeg arbejder sådan, og så kommer hjem, og så kan jeg redigere sådan noget. Og så andre gange, det lægger jeg bare en hel video ud, fordi jeg synes selv, jamen, en 30 minutters video, det kan godt være for langt for nogle mennesker, men jeg sidder så, jamen vi snakker hele tiden, der sker noget hele tiden, jamen så kan jeg godt lægge den video ud, så den ikke er alt for kedelig. Jeg sletter rigtig, rigtig mange videoer, når jeg spiller sammen med mine kammerater, fordi jamen vi snakker slet ikke, eller jamen, den video, den skal redigeres rigtig meget, fordi vi enten snakker privat, eller whatever, så sletter den fuldstændig. Så altså, det sker også for mig, men at man bare lægger en video op for at lægge en video op, det er dovenskab. Det er kedeligt, dårligt. Så det, jeg gad ikke kigge på nogle af de andre videoer, fordi jeg synes, at jamen, du kører stilen hele vejen igennem, så ja, det kan jeg sgu ikke sige noget til. Det var anmeldelse af YouTuber. Jeg ved godt, at jeg er hård, jeg er kritisk og sådan noget, men altså, hvis man deltager, så ved man det. Altså, bare fordi der står deltager, eller anmeldelse af YouTuber, og så siger jeg deltag og sådan noget. Okay, jeg deltager, og så deltager du, og så kommer du bagefter, når jeg så kigger på din YouTube-kanal. Altså, så siger jeg, fuck dig, du kan kraftedeme ikke sige sådan noget til mig. Jo, du er selv deltaget. Jeg siger en dag i min video, at jeg er grov, jeg er kritisk og sådan noget. Jamen, så kan du lade være med at deltage. Det er ikke min skyld, det er din skyld. Så i hvert fald, tusind tak, fordi det I så med. Jo, og så jeg ser nu ikke for at være ond eller noget, det er bare for at hjælpe, selvom det er hårdt. Så ja, husk at like, subscribe, det vil hjælpe mig utro meget, så må I have en pragtfuld weekend, lørdag, noget. Så vi ses til næste gang. Farvel.